Frederik her. Vi er på KS-tur i Kleppen. Vi er i Kleppen, fordi at, vi ikke har noget sne i Danmark. Og normalt tager vi til Vallåsen, men der har ikke været åbent endnu. Så nu har vi måttet tage hele vejen herop til Kleppen. Her i Kleppen, der har vi 3 hop. 3 sådan små blå hop, som er meget sjovt at ligge og chippe på. Og så er der 2 raillinjer med nogle forskellige bokse og rumlerør og nogle forskellige ting. Alt i alt meget sjovt. Fede mennesker, fed skiklub, fed park. Det bliver en god tur. Kom.